Nu er det Victors modeshow 2007. Verdens bedste. Du er på! Woo! Woo! Again! Again! Yeah! Woo! What is he doing up there? Det her er den nye måde. Juleslips med lyd. Direkte importeret fra Grønland. Og her er den aller nyeste måde. 2 juleslips med lyd. Det er direkte importeret fra Nordpolen. Og hvis I lader mærke til den detalje, at det ikke var bundet rigtigt. Det er også en meget vigtig detalje. Og her kommer han i en loose t-shirt, hvor der står Kiss My Shoes.